I den her video, der handler det om, hvordan de 4 deltagende biler i vores lille Nordkap-ekspedition, de har fungeret. Ja, vi nåede jo næsten Nordkap. Det var godt nok tæt på. Men ja, der er flere, som har skrevet, hvorfor vi ikke bare ventede for måske at kunne komme med en kolonnekørsel senere. Jamen, forklaringen er faktisk, at nu her 48 timer efter, at vi var igennem, jamen der var der stadigvæk ikke åbnet. Og det var faktisk også det, de lokale fortalte os. Det var, at de mente ikke med det vejr, der var deroppe, at der ville blive åbent. Så det er sådan, det er. Og så må jeg jo have Nordkap til gode en anden god gang. Og hvis du ikke har set de 2 foregående videoer omkring den her Nordkap-ekspedition, så vil jeg varmt anbefale, at du ser dem først. Der er link til de videoer i videobeskrivelsen herunder. Men nu går turen altså hjem mod Danmark igen. Jamen, Michael, du er nok den mest erfarne elbilist i feltet på den her tur. Hvordan har det været? Det har faktisk været lettere, end jeg troede, trods alt. Vi har ikke haft de hårdeste minusgrader, men vi har jo sådan haft konstant frostvejr, siden vi ramte det nordlige Sverige. Men bilerne har i hvert fald for mit eget vedkommende performet perfekt. Altså, der har ikke været nogen udfordringer og har med det samme taget højde for det. Der har været god varme i bilen, og det har været til at komme til at lade med passende intervaller, så det har fungeret virkelig godt. Altså netop Teslas supercharger-netværk, det er jo så finmasket, så altså, i en Tesla er det her jo nærmest barnemad. Det er lidt snyd måske i forhold til Skoda og Hyundai, men jeg synes egentlig, at det udstiller jo på allerbedste vis, hvad det er, der skal til for, at elbilerne rigtig kan brage igennem. Det er, at der skal være ladere tilgængelige, altså hvis der skal være rigeligt af dem. De steder, hvor der skal ikke være 1 eller 2, der skal være en mængde, som man ikke skal holde og vente på at komme til, og så skal de ligge med en rigtig afstand til de her længere ture, og så skal man lade derhjemme. Du har jo lavet rigtig mange opladninger sammen med Anders og Lotte i deres Model Y. Din bil er jo for nørderne med Panasonic-batteri. Har det været en fordel? Ja, altså i hvert fald det her med Panasonic, ikke Panasonic og LG og så videre, det er jo en livlig debat, der går på. Men ifølge det, jeg har kunne opklare i hvert fald ved at læse på registreringstester og Google og så videre, så er det et Panasonic-batteri af den gamle type, altså sådan noget 77 kW-agtigt. Den lader en lille bitte smule hurtigere, og den piker betydeligt højere. Altså jeg tror, jeg havde en peak på de her 240 kW, 44 kW måske, hvor Anders i Yren vel knap har ramt 200 i peak. Men det er jo ganske kortvarigt, og vi har jo fulgt det, fordi at vi jo har brugt samme ladenetværk, altså superchargerne, og vi har været færdige omtrent samtidig. Han har et lidt større forbrug, og sådan, men det er måske 5 minutter, jeg har skulle vente på ham, hvis vi kører hårdt på. Det gør vi ikke. Jeg har ikke oplevet forlængede ladetider på grund af kulden. Men bilen forvarmer jo også, den forlader ikke desværre. Den forvarmer, altså klargør simpelthen batteri til optimal ladning, hvis du navigerer mod supercharger eller har dem på din rute. Så altså 20-25 minutter, tænker jeg, altså vi har faktisk mere end en gang oplevet at lade til 100, fordi vi simpelthen drak kaffe og spiste kager, og så løb tiden bare. Så det, hvis man virkelig strammer snoren og vil hurtigt frem, så kan det også sagtens lade sig gøre. Det vi jo også har oplevet, det er, at generelt på et træk på, lad os sige, 850 km, som vi har kørt i mange af de her dage, jamen så er Teslaerne jo kommet en time hurtigere frem end Ioniq 5 og Enyaq'en. Og det er jo den her preheat, der er nøglen, ikke? Jo, det er mit bedste bud i hvert fald, og selvfølgelig ladehastigheden, altså den piker lidt højere, men med altså, en høj piker, så flader den gevaldigt ud, ikke? Men hvis man så ligger og kører i de der, altså, men man skal jo ikke lade over de der omtrent 80, altså, for så lader du simpelthen for langsomt, og så duer det ikke. Men hvordan
kørsel i sne, kørselskomfort osv. Du har siddet i rigtig mange timer i den her bil nu. Hvad synes du? Altså, jeg har siddet rigtig mange timer. Vi har vel kørt mere end lige knap 3.000. Nej, det kan vi. Jeg har faktisk ikke engang styr på, hvor langt vi har kørt nu, vi står her. Men jeg synes, den har overrasket positivt på køreegenskaber. Jeg kører på vinterdæk, men ganske almindelige vinterdæk, ikke noget med pigdæk og så videre. Den har overrasket mega positivt i forhold til de der køreegenskaber. Den er jo med firehjulstræk, og det har ikke været noget problem, heller ikke når det har været forholdsvis glat, og vi havde lidt dårligt vejr på vej op hen over et fjeld, og vi kørte kolonne og så videre. Det har været helt perfekt. Det er jo en Tesla Model 3, så vi har jo lavet indstigning, og der er måske lidt med sæderne og sådan noget. Komforten kunne være bedre, men altså, jeg kunne sagtens køre 3.000 mere. Men støjniveau og sædekomfort er måske ikke den bedste af de her biler her? Nej, det er ingen tvivl om, at der mangler den noget. Og jeg tænker, at det måske er et kompromis. Man vil også gerne have den her sportlige oplevelse. Jeg tænker også, at den er måske lidt hårdere sat op end Skodaen og også Ioniq'en. Det er der ingen tvivl om. Men det har ikke været noget problem, og heller ikke på is, selvom at det buller en smule. Anders, det er jo dig, der ejer den her super lækre Model Y, og du har jo fulgtes rigtig meget af turen, som det også er beskrevet i vores tidligere videoer, med Michael i Model 3. Hvordan har oplevelsen været? Altså, turen her, vi nåede jo ikke Nordkap. Nej, desværre. Må prøve igen. Til sommer måske. Så det er gået forrygende. Altså, det værste er, når man ikke lader ved Tesla. Ja, altså Teslas Supercharger, det er jo nøglen til at være en meget, meget uforstyrret Tesla-ejer, ikke? Jo, altså jeg synes, det er bare en fornøjelse. Bare køre ind, så de videre, i stedet for at skal stå med app og ladebrikker og kan ikke forstå finsk og læse finsk. Og så du har været lidt udfordret der? Ja, lige der har jeg. Men ikke, altså, rækkeviddeangst har der ikke været noget af. Hvad med kørekomforten? Altså nu har I jo siddet, dig og din skønne kone Lotte, i omtrent 3.000 km indtil videre i den her bil. Vi har kørt rigtig meget sne og is. Hvordan har det været? Og rimelig dårlige norske veje især? Ja, jamen, der har nok været lidt nirkelyde. Især da vi kørte i går om årsdag, der... Og det var ikke mellem jer? Nej, det var det. Altså, der var jo... på de der lorteveje der, altså, der var lidt. Ja. Der er samlekvaliteten nok ikke så god som Skodaen. Og sæderne, hvordan har de at sidde i? Fint. Jeg har ikke haft problemer. Altså, det er jo ikke skålesæde, altså... Der er nok lidt mere sofa. Jeg har jo også bemærket, at du er sådan en, der godt kan lide at køre lidt til. Altså, hvordan er grebet på sne og is i sådan en? Fint. Der har ikke været det mindst. Det har det ikke. Altså, de der Frigos-dæk, de har virket. Nu, Teslaen har jo den her fordel med, at den preheater batteriet inden specielt superchargerne. Har I kunne mærke forskel på jeres opladninger? Altså, vi har jo kørt i omkring minus 15 nogle steder. Nej. Vi havde det første stop, da vi kørte fra Luleå, hvor den ikke nåede at varme helt op. Der lavede vi ikke ret hurtigt. Men ellers har det ikke været. Så har den nået at varme op. Så typisk, du har haft et lidt højere forbrug end Michael, og han har nok skulle vente en lille bit smule på grund af det forbrug særligt. Men typisk, lad os sige, at du kom ned på 10%, og I vil op til 80 igen. Hvor lang tid har det taget i sådan en bil der? 35 minutter. Tobias, du har jo kørt i den her rimelige... den er jo nærmest indrettet som overlevelsesvogn, den her, ikke? Jo, jeg har både madrasser og sovepose med, i tilfælde af, at det skulle blive til en overnatning i bilen. Det er det så ikke blevet til. Nej. Hvad har din oplevelse været af en tur, hvor vi næsten kom til Nordkap? Jo, altså, til at starte med, da jeg så udfordringen på din kanal, der blev jeg utrolig optaget af det skøre i at gøre det. Jeg har altid gerne vil til Nordkap, og så at det skulle så være i januar, og så på så kort tid som muligt, og i elbil. Det var for skørt til at sige nej tak til. Så med turen, jeg vil gerne have det ud af det, at jeg ligesom... jeg er jo helt ny i at køre elbil, så jeg skulle øve mig, kan vi sige, i at stole på, at man kan lade på farten. Og det har jeg jo fået fuldstændig afdramatiseret. Det er så muligt. Det er en lidt anden måde at tænke på, men det er muligt, og nu med den her tur, så har vi også vist til os selv og til alle andre, at der er ikke noget problem i at køre langt. Vi kan komme, hvor vi vil. Så det synes jeg rigtig har fået ud af det. Så vil jeg gerne lære bilen at kende. Den er ny for mig, og den er fed. Den er komfortabel, den er hurtig, den er lydsvag.
og den skuffer jo med opladning i kulde. Det kan vi ikke komme udenom. Hvor de lover, at den skal kunne være sådan et lademonster, det er deres salgsargumenter, og det holder ikke i vinterkulden. Altså, vi har jo langt hen ad vejen fulgtes med dig, og jeg vil sige, det er rigtigt nok. Du har lavet en lille smule hurtigere end os. Du har også et lavere forbrug end os, så du har jo været først færdig. Men du har også siddet alene i bilen, du har kun baghjulstræk og så videre. Men en af de ting, som jeg er meget positivt overrasket over ved din bil, det er jo forbruget blandt andet, som jo faktisk kommer ret tæt på Michaels i hans Model 3. Men opladningerne, det var ikke helt, hvad du havde købt, var det? Det lever ikke op til deres salgsargumenter, det gør det ikke. Så, men håbet er lysegrønt. Jeg går og håber på, at det kan fikses med noget softwareopdatering, og så bliver det jo altså i hvert fald sjovt at prøve at lade, når det bliver sommer og varmere. Der er ingen tvivl, altså hvis man kunne implementere, at bilen, og det gælder også Škodaen i øvrigt, preheater, altså så batteriet bliver varmt, inden man lader, så vil det nok gå stærkere, ikke? Ja, og den store ting kunne jo være, hvis man kunne få lov til at stille det, uden at det kørte ind over navigationen, som det gør i Teslaerne. Altså at man bare kunne gå ind på skærmen og så sige, nu skal den opvarme batteriet og forkonditionere det. Ja. Det er et ønske. Lad os nu se, hvordan det går. Til allersidst, vi har jo kørt rigtig, rigtig meget sne. Du har været den eneste med baghjulstræk. Hvordan har det været også sammenholdt med komforten i bilen, for eksempel? Det har ikke været noget problem. Altså, den har jo den her snow mode i køreindstillingerne, og det har været yderst pålideligt og tillidsvækkende. Der var jo det sidste ben, hvor vi var i Alta, vores nordligste hotel, og så hvor vi så kørte vores inddagstur forsøg op til at nå Nordkap. Der lå jeg jo Hyundai baghjulstrukket bil stå for at hoppe ind i en Tesla med firehjulstræk. Og det var altså ikke på grund af bilen, det var på grund af chaufføren. Jeg havde kørt rigtig mange kilometer dagen før og sovet 4 timer, og jeg synes, at man skal kende sine egne begrænsninger. Og i retroperspektiv, så kunne jeg jo have ønsket mig at have haft den med, fordi jeg tror, den havde kunnet det. Altså, det er mit indtryk. Ja. Og komforten. Du har siddet i den her bil i rigtig, rigtig mange timer de seneste dage. Ja. Hvordan, altså i kroppen og så videre? Jeg er meget overrasket, positivt overrasket. Det må jeg sige. Den er komfortabel i affjedring og i støjdæmpning, men også sæderne sidder rigtig godt. Jeg har jo ikke haft... det er nyt for mig at have elektriske indstillelige sæder, så at kunne sidde lige og mikrojustere lidt i sædeposition og så videre, lidt frem, lidt tilbage, det har altså gjort en kæmpe forskel. Jeg har meget gode og positive overraskelser over det. Škodaen har vi jo sådan set fulgt lidt i videoerne op til. Forbrugsmæssigt så er Škodaen den, der har brugt mest strøm. Men det er også den bil, som nok har været hårdest pakket. Vi har været 3 mænd i bilen med fuld oppakning. Og der har været godt knald på. Škodaen har også været den bil, der har ladet langsomt. Vi har jo fulgtes med Tobias i Ioniq 5, og der har været den lille forskel, at både Tobias har haft et lavere forbrug, men han har også ladet en lille bit smule hurtigere. Vi så jo i en af videoerne, at vi faktisk kunne lade med op til 131 kW, men det var altså nede i Sydsverige. Da vi først er kommet herop, så har vi altså ikke peaket på ret meget mere end omkring 80 kW. Og det har altså betydet, at vi typisk har haft et ladestop på omkring 45 minutter, hvor Teslaerne har været nede omkring 20-25 minutter, i hvert fald for Model 3, og 30-35 minutter for Y'eren. Og igen, Ioniq 5 har nok været på omkring 40 minutter. Så forskellen er ikke så kæmpe store, men der har altså været et lidt større forbrug og en lidt langsommere opladning på endjakken, men ikke noget, som for mig har været et problem. En anden ting, jeg så vil sige, det er, at jeg synes, de her biler, når de nu står legnet op her, de alle sammen kan noget særligt. Ionic'en har et super flot forbrug. Den har god plads, og prisen, den er helt rigtig. Du får ikke det her lademonster, når det er sådan, at hvad den er solgt på, når vi kører rundt i mellem -5 og -15 grader. Det får du ikke. Model Y'en, det er sådan lidt en allrounder. Den har et godt forbrug, den lader hurtigt, og den kører fedt. Den er faktisk rigtig, rigtig godt med. Model 3'eren, jamen, det er jo lademonstret på den her tur. Den hurtigste opladet, det lave forbrug, god rækkevidde. Altså alt ser rigtig, rigtig godt ud. Škodaen, det er måske nok, vil jeg vurdere, den mest
komfortable bil. Du har Matrix LED-lygterne, du har sæder med massage og vitterligt. Jeg er sådan en, der godt kan blive lidt øm i kadaveren, når det er sådan, at jeg har kørt langt. Det har ikke været, vi har kørt over 3.000. Vi har vitterligt kørt over 3.000 i den, fordi vi har kørt lidt længere end de andre. Og jamen, det har slet ikke været noget problem. Der er i øvrigt flere, som i kommentarsporet har spurgt til, hvad det koster at køre elbil på en tur som den her. Og det kan godt være en lidt svær ting at regne ud, fordi det handler meget om, hvilke abonnementer man har osv. Men for Teslaerne i hvert fald, der er du et godt stykke under en krone per kilometer, når man kører på superchargerne. For os andre, så lader man jo på forskellige ladenetværk med forskellige priser, men det er i hvert fald muligt, hvis man lige borer lidt og kommer afsted for at køre også lige omkring, eller måske endda lidt under en krone per kilometer i strøm. Tak fordi du er kommet så langt i den her video. Det er den sidste video fra vores lille Nordkap-ekspedition. Og hvis det er sådan, at du kan lide indholdet på min kanal, så vil det gøre mig super glad, hvis det er sådan, at du vil abonnere på Bil & TV her på YouTube. Det kan du gøre ved at trykke på abonner-knappen nede i højre hjørne. Og hvis du trykker på den lille klokke, så kommer der altså også en notifikation til dig, hver gang jeg uploader nyt indhold. Husk, at det er fuldstændig gratis at abonnere. Det kræver, at du har en konto hos Google. Det kan være en Gmail for eksempel, men det koster altså ingenting. Tak for nu. Husk at tale pænt til hinanden i kommentarsporet, og pas godt på dig selv og hinanden på YouTube.